Hallo, dig med, cyklen. Kan du høre mig? Er der en, der har glemt sin ting? Kan jeg få dig til at lige dreje iPad'en rundt, så jeg kan se dig? Hej, hvor hyggeligt. Goddag. Der er en, der har glemt sin iPad, tror jeg. Ja, det tror jeg. Det har du måske ret i. Er det en prank? Er det en prank, det her? Jeg vil gerne snakke med dig. Hvad fanden? Hej. Hvad er det der? Har du sekund? Ja, jeg har 10 minutter faktisk. Vi hører lige ud og prøver at se, om man kunne møde folk på en, lidt anden måde. En coronavenlig måde, eller hvad? Må jeg spørge dig, nu hvor jeg alligevel har dig, hvad synes du er det bedste ved Aarhus? De der er masser af søde mennesker, og god atmosfære, godt bytte, godt sammenhold. Jeg bliver glad i lovet hver dag, efter vi er flyttet tilbage. Omgivelserne, det er landskabet, og det er udsigten til Mols. Det er hjemligt, synes jeg, og jeg synes, kulturen er fed. Bor du i Aarhus? Ja, det gør. Det skal jeg, med det jeg laver. Altså personligt, så er jeg vældig optaget af det byrådsforslag, der var på i går sidst på aftenen, der med folk med følge efter hjernerystelse. Altså det er jo noget, som folk virkelig kan trækkes med længe. Fedt at lige hilse på dig. Held og lykke med det hele, ikke også? Tak for godt på dig selv. Vi skal lige sørge for at komme med toget. Og tak for snakken. Det var da interessant lige at støde på dig her. Desværre, Jacob. Der kommer min netbane. Kan du have det rigtig godt, og husk at stemme. Ja, tak.